Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave en roomtour, fordi at det har jeg haft lyst til og sådan noget. Og så har jeg ikke lige sådan haft nogle videoforslag i tankerne og sådan noget. Men inden vi lige starter den her video, så har jeg lavet sådan en Snapchat. Jeg havde haft en Snapchat for lidt tid siden, men jeg fik ikke så mange følgere og sådan noget. Og jeg tænker, at nu har jeg fået lidt flere følgere til og sådan noget. Så jeg tænker, at jeg vil lave sådan en Snapchat, og jeg ved ikke helt, hvad den kommer sådan til at hedde. Men det vil i hvert fald lige stå her på skærmen, hvad den kommer til at hedde. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge den og sådan noget. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at vi er nede og se den her roomtour og sådan noget. Så jeg synes egentlig bare, at vi tager at komme i gang med den her video. Men det ser egentlig bare således ud. Ja, meget fint og pænt. Men vi starter bare her, og det er bare sådan en kommode, jeg har her. Jeg tror, den er fra, det ved jeg ikke lige helt, Jysk eller sådan noget. Og så her, der har jeg sådan en pengekasse, og der er selvfølgelig ikke penge i. Det her, det er faktisk min pung. Det er faktisk mega godt at have sådan en pung her, fordi så, den er sådan en god at lukke, som, ja, brug den her som pung, hvis I har en pung. Og så her ved siden af, så har jeg sådan en her fra genbrugen af. Det er sådan en kinesisk kasseting. Og jeg tror faktisk, at den koster 12 kroner. 12 kroner, ja, det var mega billigt, så der vil købe den. Og så har jeg altså dem her, I vil nok tænke, at de er fra Disney, men jeg har bare sådan printet dem ud fra Google af, fordi at jeg gider ikke sådan til sådan, jeg gider ikke til at købe dem, så jeg kan lige så godt printe dem ud, så. Så herover der har jeg tre krukker ting. Men ja, det var bare lidt det, der var her, sådan, ja. Så har vi sådan et lille skrivebord her, eller nej, undskyld, ikke skrivebord. Sådan en lille, hvad hedder sådan noget, et lille bord, sådan en natbord. Ja, der har jeg bare lige sådan et vækkeur, eller et ur, det købte genbrug. Og så har jeg sådan min æske med Dan, da jeg fik mit Dan Wellington ud, og så det her, som sådan skal sættes her på. Og så her, der har jeg mine sådan to hylder her, som jeg elsker, og jeg elsker de her hylder, så ja. Pussy, du. Men ja, der har jeg først sådan boks noget her, sådan, ja, og så nede i, der har jeg bare sådan Power & Tricks, og så har jeg sådan nogle krukker her, den her for genbrug, den her, den er vist også for genbrug, og så har jeg sådan nogle lys her, solbriller og sådan noget, og så har jeg sådan et radio, er mega gammel, og så har jeg sådan noget her, ja, det fik jeg i fælles gave, jeg har så stadig You & Me, så ja, og så kan man så selv skrive det med de her bogstaver her, så har man sådan hele alfabetet, og så kan man så skrive sådan lige, hvad man vil, og det gør man sådan ved at tage de her ud, I kan se, hov. Så kan man sådan tage dem ud og sådan noget, og så, ja, så kan man lige bare skrive, hvad man vil. Ah, den kan ikke komme ind. Det sagde hun også i går. Og så har jeg den her, jeg selv har lavet sådan en, hvad er det for noget, sådan nogle prismærker og sådan noget. Ja, der er bare sådan alt muligt halløjse. Okay, og så heroppe, sådan lidt længere op, der har jeg så den her. Ej, jeg synes, den er så cute for det. Men ja, det er sådan noget her, også fra Disney, som jeg bare sådan har printet ud fra Google af, fordi jeg ud. Hej. Ja, det er bare sådan noget, jeg har printet ud fra Google af, fordi jeg gider ikke til at bruge penge på det. Og det er sådan, det har også sådan, jeg synes faktisk, det har sådan en okay kvalitet i forhold til, at det sådan er bare noget, man kan printe ud. Så har jeg sådan en boks her, som jeg har købt i genbrug, tror jeg også. Og så har jeg sådan de her fem, fordi jeg næsten blev 15 år gammel, og så, ja, så må jeg få dem. Ja, og så har jeg sådan en aloe vera plante, som jeg tænker, når den er ved sådan at dø, eller jeg tror faktisk, den er ved at dø. Så vil jeg sådan tage de der af, og så er der sådan noget aloe vera noget inde i, sådan noget saft, som man kan bruge sådan til sådan håret og sådan noget. Så det kunne være mega spændende sådan, ja. Og så har jeg min seng. Ja, det er bare min seng. Jeg har nogle puder her, sådan nogle hvide nogle. Og så sådan nogle her med nogle bjørn på, eller ulve, eller noget. Og så har jeg så det her tæp. Det har jeg fået mange efterspørgelser på, sådan bare sådan af mine venner og nogle fra YouTube og sådan noget. Men det er bare sådan fra Jysk, ja. Og så inden der har jeg selvfølgelig mit sengetøj, det er bare grønt. Ja, det er jo meget fint. Og min mobil der. Ja, og så, ja, det var det. Og så har jeg sådan et tæp her, som er fra IKEA, tror jeg, og sådan noget. Fordi det er sådan meget godt om morgenen, når man lige sådan står op, sådan at man ikke fryser fødderne. Så det er meget godt. Ej, jeg hader den her. Men ja, nu kommer vi nok til sådan det mest spændende, og det er sådan mit tøjstativ, og så kommer mit makeup og sådan noget herovre. Og jeg har jo først en spejl her. Det er sådan et, min mor og far havde, da de sådan, jeg tror min mor havde det, da hun boede alene eller sådan. Og så fik jeg det så, fordi vi havde det sådan i vores gang, og så, ja, så fik vi et nyt spejl, og så måtte jeg få det her. Så ja, og så har jeg mit tøjstativ, som, ja, jeg vil rigtig gerne have sådan et nyt tøjstativ, fordi det her, det er sådan, jeg kunne godt ønske mig, at der måske var sådan lidt mere sådan vintage-agtigt, sådan lidt mere retro-agtigt, i stedet for, at det her, det er sådan meget basic og sådan. Men ja, jeg har min yndlingssko lige her, eller jeg har aldrig brugt dem der, men ja. Jeg har min vanesko, som jeg bruger hver eneste dag, og så har jeg sådan nogle Puma, og så har jeg sådan nogle her fra Coop, sådan nogle stepsko kalder jeg dem, men jeg ved ikke, om det er de hedder.
Og så har jeg mit tøj. Jeg har ikke så mange trøjer, men jeg har sådan... Jeg synes, jeg har det sådan, jeg rigtig vil. Og så har jeg... Jeg har min yndlingsjakke, og så har jeg bare en Nike hoodie, en sådan løbetrøje fra Puma, en Adidas hoodie, sådan alt muligt, sådan en t-shirt og sådan noget. Ja. Ja. Det er bare tøj. Og så herover der har jeg sådan en her. Den har jeg også fået af mine forældre, fordi den var ude i vores gang, men vi fik så noget nyt. Og så pillede mine forældre den der ned, og så satte de den i skuret, og så fandt jeg den så, og så tog jeg den bare. Og så, ja, så tænkte jeg, så kunne jeg tage den, og ja, jeg har faktisk brugt den rigtig meget. Jeg synes sådan, det her det var sådan mit yndlingssted sådan på mit værelse, fordi jeg synes, det sådan hænger godt sammen med det her farver og sådan noget. Mere, der har jeg bare sådan lidt af hvert. Jeg har sådan en tørklæde, en bæltetaske, så har jeg sådan en, hvad hedder sådan noget, en gammel taske, min mor havde, sådan en, da hun var ung. Og så har jeg sådan en taske her, og en taske her, og sådan en pompon ting. Ja, og det er selvfølgelig fake Stella McCartney, og det er også fake La Labellin, men altså, ja, det er fint, ikke? Og så kommer vi til min vindueskarm, og det er da meget sådan enkelt og sådan, ja. Jeg har først sådan min hagehånd, som jeg er mega glad for, den har jeg fået i fællesskab. Og der har jeg min Daniel Wellington-ure, og så har jeg sådan nogle ringe og sådan noget her. Jeg har faktisk lavet en, hvad hedder det, mine smykker, og den var linket nede i beskrivelsesboksen, så jeg ligesom lige kan tjekke den ud, fordi der forklarer jeg meget mere om de her smykker, eller ja, jeg viser lidt mere om den og sådan noget, og har dem på og sådan noget. Så der må jeg meget gerne lige gå ned og tjekke den video. Yes. Og så har jeg sådan en lille fin kaktusplante. Ja, det er bare sådan en fin en, der lige står. Og så har jeg sådan mine to pokaler, som jeg har vundet. Jeg har den her, der blev jeg årets fighter i min fodboldklub. Aalborg Freja, årets fighter 2016. Og så har jeg da jeg gik i VB. Det er sådan en fodboldklub, der er i Aalborg. Og der blev jeg årets spiller, og det var mega godt. Det var i 2014, så ja. Jeg regner også med at få en i 2017. Nej, okay. Men ej, hvor er det gul egentlig. Okay, så har jeg mit skrivebord, eller mit makeupbord. Ja, wow, total outfit, eller total afslappet i dag. Men ja, der har jeg mit makeupbord, og det er jeg faktisk meget glad for, ja. Yeah. Men lad os lige sætte os ned og så fortælle, hvad der er på bordet. Jamen, der er et spejl her, og så har jeg sådan en, hvad hedder sådan en halskæde her. Ja, yeah. Og så har jeg, så jeg har noget MAC her, sådan, ja. Yeah. Så har jeg mit hverdags makeup her. Altså, jeg bruger ikke sådan makeup så tit, men når jeg gør det, så bruger jeg alt det her. Så der er bare lidt forskellige. Jeg rigtig godt lide Essence her på tiden. Altså, vi er sådan, det er bare godt, at Essence. Ja, Essence er bare godt. Og så har jeg nogle hverdagsprodukter. Jeg har noget parfume. Oh my god, det her er min yndlingsparfume. Så jeg skal købe den. Den er fra The Body Shop. Det er den der Mechia-duft. Og så har jeg så min Garnier-creme, og så har jeg min yndlingsbalsamspray og bare en anden balsamspray fra Matas. Og så har jeg sådan min makeup børste. Jeg kunne godt sådan ønske mig, eller jeg kunne godt tænke mig sådan nogle andre holdere til at have min børste. For jeg synes, det her det er bare nogle, jeg har taget fra Føtex af. Ja. Og så i skufferne, det er bare sådan en rod, tror jeg. Ja, rod. Og så her, der har jeg også bare sådan en rod, sådan noget. Ja. Og så har jeg min wet brush. Ja. Ja, så har jeg sådan nogle papirting, bare lige sådan. Og så har jeg også my makeup. Altså, jeg har ikke så meget makeup, for jeg bruger ikke makeup, og jeg bruger mest penge på tøj, så ja. Yeah. Og så har jeg min skraldespand. Den er bare meget enkel og fin. Men jeg tænker også lige at vise, hvad jeg har hernede i, fordi det kunne være mega sådan, det kunne være fedt at vise. Jeg har alle mine produkter her, og hvis I ikke vidste, så elsker jeg sådan produkter, shampoo og balsam og sådan noget. Og lige nu, der bruger jeg sådan de her shampoo og balsam, dem her fra Aussie, og så bruger jeg også rigtig meget dem her fra Elvital med olie. Og så bruger jeg den her som body lotion, nej hvad hedder det, shower gel. Og min yndlingsdeodorant er den her, og det her er min yndlingscreme. Ja, og så har jeg det her bare rod. Lader dertil alt muligt. Og der har jeg verdens største kort. Prøv at tjekke her. Fordi jeg føler, at jeg skal have nogle piger. Det er seriøst. Prøv at tjekke min hånd. Den er lige så stor som min hånd. Det er mega nice. Altså, det er virkelig store kort. Og så bare alt muligt rod. Ja, her der har jeg sådan fodboldtøj og sådan noget. Her der har jeg bare sådan, hvad hedder det, bukser. Her der har jeg slik, og jeg spiser ikke så meget slik faktisk. Altså når jeg får noget slik, så spiser jeg det ikke rigtigt. Så det er bare min slikkasse, hvis nu jeg får nogen på besøg eller et eller andet. Kom hjem til mig, så får du altid slik. Og så har jeg mit fjernsyn. Ja, det er bare mit fjernsyn. Jeg kan faktisk godt lide mit fjernsyn. Jeg har haft det sådan lige siden jeg var sådan 3 år gammel. Nej, 4 år gammel. 5 år gammel. Og så har jeg et ur her, som er, jeg synes det er så pænt. Men jeg bruger det aldrig, fordi at jeg sådan en, hvis jeg bare kan høre en lille lyd om natten, så kan jeg ikke sove. Og jeg kan ikke sove, hvis den er den sådan tik-tak, tik-tak, så derfor så står den bare der. Og nu kan man lige sætte til med fjernsynet. Og så har jeg sådan en der. Den har jeg fået mine forældre. Eller den tog jeg faktisk bare. Og så udenfor, der sætter den bare sådan herude. Jeg synes sådan,
det er meget dejligt, sådan, fordi vi har sådan, vi lige fået lavet sådan et tag her, så der kommer ikke regn og sådan noget her, så det er jo bare super godt. Og så er det bare vores have, og så bor vi sådan i række. Ej, okay, det er ikke en helt sådan vejtur-agt, det er jo bare sådan en roomtur, ja. Ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, at I kunne lide mit værelse og sådan noget. Og så min smykkesamling, eller min smykkekollektion eller noget, den vil være linket ned i beskrivelsesboksen, så I ligesom begynder at tjekke den ud. Men ellers så håber jeg bare, at I nyder den her video, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej! Mwah.